Hvis vi har et cirkel, som I ser her, med centrum i punktet C, så er det til hjælp, at cirklen er en ret linje, som der rammer og rører cirklen i kødningspunkt. Og dermed så vil, og hvis vi har et punkt, vi har E på cirklen, så vil tangenten, så der er en enkelt ret på det her punkt. Altså også bare. Og så kan vi have en vektor, der hedder CP, og den vil så også være en enkelt ret til tangenten. Og dermed så kan vi så anvende vores punkt P og den her vektor, som vi kan kalde en normal vektor, så tangenten til at vende tangentens linje. Nu gør det igen. Er du med? Okay, så vores mål. Det er at vende tangentens linje. Det kan være, at vi har to punkter, som vi skal vende vektor mellem. Den kalder vektor mellem CP og CP, der er altså hele ved minus 1. Også kan vi have minus 5, minus 7, her er minus 5, og minus 7, minus 5. Hvis jeg kan have omskrivelsen, så vil vi have en halv. Så det er vigtigt. Så vil vi have 3 omskrivelsen. Her har vi skrevet tangentens linje. Så vi indsætter bare det, vi får med ned. Så vi ved, at A den er her et trick. X kan ikke. Og minus, hvad er det? Xf. Det er vores punkt her. Vi kan det ikke. Vi kan ikke kende det. Det er minus 7. Godt. Så regner vi bare ud med det her. Det er jo så 3x minus 22. Minus 7. Minus 7. Så er det nu. Og hvis vi så lige skal reducere det, så kan vi 3x minus 4 og minus 5. Så er det både tangentens linje, som er vores mål,